Vejrsituationen er sådan nu, at vi har fået en by her til morgen, som faktisk ligger lidt støvet, og vi forventer, det er passeret, og så bliver det rigtig godt kommet med i dag. Altså sådan lidt overskyet, det er rigtig fint til rammerne, faktisk. Så det forventer jeg faktisk, at det, der kommer mange i dag, fordi det var rigtig fint vejr i går, men vi havde en rigtig god dag i går. Men jeg forventer, det bliver endnu bedre i dag, fordi det er lidt overskyet i dag.